Hej sammen. Det regner nu. Jeg har prøvet at filme det her en gang, men der gik den stå. Så han lader bilerne ligge. Ja, det her er en julegave-haul, hvis man kan sige det på den måde. Men jeg vil bare komme i gang, og den første ting er den her cap, som jeg har ønsket mig. Here we go. Ja, det er super en gang. Og den ser sådan her ud, og jeg har fået den af min lillebror. Og jeg ser ikke helt, hvem jeg har fået det, for jeg kan ikke huske. Af min lillebror? Ja. Spiller der. Så den stjerne på der. Men ja, så er den lige her. Men det her, så ser det sådan her ud om bagved. Den er helt inde. Hvis I vil vide. Så. Men den her er nok på. Og jeg vil lige vise jer dagens outfit, som jeg har på i dag. Men det er altså ikke så sejt. Min makeup er bare en mascara. Og noget eyeliner ind i den læbe. Og måske jeg skal sådan ovenpå. Det ved jeg ikke helt. Og noget. Det ved jeg ikke. Bronzer. Nu larmer noget lidt. Nå, okay, det er fint. Okay, jeg vil lige vise min dagens outfit. Jeg har sukker på. Ja, og de sukker, jeg har fået, det er sådan nogle, jeg har fået. Så, dagens outfit er blevet til med hatten. Løftår. En kisttrøje. Kist. Og så nogle højtandede bukser. Så ikke passer mig helt. Nogle bukser. Og så nogle strømper, som jeg kommer til lidt senere. Og jeg kan lige sige jer. I skal helt se herhen, når de har det der ind under. Og så, men ja. Næste ting, jeg har fået, jeg vil lige tage det bedste efter den her ting. Det er en spejleting. Nu vil vi se min skærm. Ja. Men, ja. Og, når man åbner skufferne, så synes jeg ser det rigtig bløde her. Og så er der også et spejl bagved og sådan. Men så er det lige ved at snu. Nej, nu kan jeg bare lige bruge spejlet her på, så lige så. Det ser fint nok ud. Så ja. Ja. Videre. Næste ting er jeg. Det er et kamera. Som I nok ved, så filmer jeg på, det bliver nok en lidt lang video. Så filmer jeg på computeren ind på YouTube, hvor jeg står og uploader, så uploader jeg sådan en video og sådan noget. Ja. Men det er langt forklaring. Så indtil, når lidt senere, der vil jeg bruge det her kamera til at filme. Jeg vil nok lige få min egen igen, så jeg kan huske min kode. Jeg er nemlig på Shazzers lige nu. Så jeg får nok min egen, og nogen har set den, så det er bare med. Ja. Men det ser sådan her ud. Wet n Wild. Og så er der et kamera her, og det er vandtæt. Jeg kan lige vise jer kassen til det. Kasse. Jeg har nu ikke stegt kasse. Ja. Kassen ser sådan ud, og der kommer nok en unboxing. En unboxing på den, så ja, men den bliver lige opladet. Så kan man bare åbne her. Det gør der nok den 25. kommer der en unboxing på den, fordi jeg ved bare ikke, så begynder den så at løse den der. Ja, næste ting. Jeg tror lige det der var en mobil henne. Det er min egen mobil. Den er helt gammel. Okay, og vi har stadig en helt pose fuld af gaver. Jeg havde den, der havde flest gaver. Ja, det var fordi jeg havde en set. Nej. Men de første ting, jeg vil vise jer, er de her to ting. Flaske negle, 24. Flaske, perfekt, præform. Ting. Så, kortmodel. Det er nogle korte modeller. Men de ser sådan ud, så er det fra Dpont. Og det ved de bare, at jeg elsker Dpont. Hallo. Det er sådan. Og her er en Dpont ting mere. Det er nogle gelé-negle, kan man godt sige. Og heroppe er der en. Ja. Og det bliver nok lidt mere god kvalitet, når jeg får det der kamera op at køre. Jeg skal lige lade. Så, men videre. Så, nu vil jeg lige sige, at det her har jeg fået på min bedstemor på Østervang. Jeg har vist også fået en af de der ting derovre. 100 kroner, og så nogle klistermærker. Og så har jeg fået de der sokker, som jeg viser. Dejlige sokker. Af dem også. Tak, bedstemor og bedstefar. Ja. Og tak mor og far, og tak Jonas, og Njomre, og mig selv. Ja.
Okay, den her video går faktisk. Okay, næste ting. Altså, hvis I ikke gider at se med, så er det faktisk i orden, men... Se på mig. Ja. Næste video. Wow. Det er faktisk her. En helt slags humør. Og så det er sådan en slags humør helt, og så er der de der. Og så er der sådan, der er lidt. Og så går lynlåsen ikke helt op. Heroppe, der bliver sådan helt dejligt. Så jeg kan også pause lidt der, det bliver pisse dejligt. Og få og også den med dig. Okay, næste. I kommer ikke til at se den her. Næste ting er Love Friends. Ja, tak Jasmin, kan I se. Det er selvfølgelig bare, ja, og det er hendes kanal, så. Vi tager lige den, som jeg har fået af hende. Den her. Og Jasmin, du fik også en hot makeup af Lilac. Af os. Ja, I kan lige se, jeg har en lille mængde. Og jeg kigger færdig herovre. Så, yeah. Men det er sådan en glimmer. Lilac. Jeg kan lige prøve at åbne den. Den er rigtig god. Tak, Jasmin. Næste ting. Det er også nogle Lilac, og de er ikke så trend. Jeg putter dem bare ned i den her trendpose, så meget. Og det er deep. Ja. En rød deep Lilac, fordi der er ikke så meget i den her. Der er ikke så meget i den over. Så en rød deep Lilac. Tak. Bedstemor Lilac. En orange en, som jeg faktisk har let efter. Jeg har den her. De ligner overhovedet ikke hinanden. Og så har jeg den her. Heller ikke. Nej, den er meget, meget orange. Næste ting er en blå. Og det er nemlig lige det. Jeg skal finde den blå. Jeg holder den bare. Nå, jeg kan ikke lige finde den. Jesus. Ej, her. Men jeg har ikke så meget i den der. Så, ja. Tak. Igen. Sådan lidt mere brunet. Pink-agtigt noget. Ej, pink. Og en glimmer i pinden. Og nu er jeg så glad. Glad. Nu er jeg så glad til jer. De er pænt. Nu kommer nok til at og trend. Og smink, tak. Og det er men kan man ikke starte færdig? Nej. Lige meget. Næste ting. Så er den her. Julia, en af vores venner, hun har givet mig de her to navne. Tak, Julia. Fuck, den her video bliver faktisk ret lang. Jeg sætter altid nok. Jeg er gået. Nu skal jeg gå til den. Så, den ene er blå. Nej, vi kan prøve den. Den ser lidt. Sådan meget lille pensel. Altså, penslen er spredten, der er den store. Og ja, den meget lille. Og det er den også herovre. Så, jeg får mange glimmer. Nu tror jeg godt kan glimmer. Nej. Jo. Nå, næste ting og vist også sidste ting. Er det sidste ting? Jo. Det er meget sent endnu. Mens vi ser på det. Ej, det er faktisk klart meget. Vi skulle have været i gang med at pakke gaver op kl. 9 og den 8. Så. Ej, den er faktisk 8:57. Det næste er jeg pisse glad for. Fordi der er en Matas der, hvor jeg har fået et gavekort til Bytorvet, hvor der er en Matas. Og her er bongen. Og så lagde det sig nede i, jeg skal lige lukke igen, i en lille æske. Så står der Bytorvet, så tak. Den, der gav mig det. Og der er 500 kroner. 500 kroner. Ej, det kan jeg ikke sige igen. Og så er der ikke mere. Jeg kan ikke. Ja. Jeg kan også lige vise jer, hvad jeg har fået i dag, men det har jeg vist set. Jeg har fået knæklys, fordi at der kom en, der hedder Cecilia. Ja. Den bliver til med noget sikkert. Så ja, hun gav mig den her. Og så gav hun mig en lille
lomme her, hvor der var en håndcreme. Det bliver bare, fordi det går over 10 minutter. En håndcreme. En håndklipper. Fingre. Spidsfingre. Fil. Sådan en, man tager den ned her på. Så den er til at blive. Så tak alle sammen. Jeg er rigtig glad for alt det, jeg har fået, og jeg har fik flest gaver. Undskyld. Drenge. Jeg skal ikke lave noget til jer. Vi ses en anden dag i morgen, hvor jeg laver en unboxing på det her kamera, og jeg vil nok... Fuldstændig. Jeg kan ikke få noget på skærmen. Jeg sagde, du skulle tænde, ikke også? Hallo? Den er touch. Sådan en touch ting gider ikke. Okay. Sådan. Så. Vi ses. En anden gang. Ja. Yeah. Hej hej. Hej. Bob. Nå, det. Nu kan du godt tænde. Men vi ses ligesom bare sådan en anden gang. Håber, I har fået en god gave. Farvel. Hej alle sammen. Hej. Farvel alle sammen. Hej hej.